Du kan bare lige se. Alright, right. Er du klar? Så klar som vi bliver. Ja, så nogenlunde, ikke? Du lytter til Quartibolt, en podcast om hele byens hold for alle der elsker FCK. Togen hang tygt og lavt over parken i mere end en forstand, da FC København og Brøndby skød Superligans mesterskabsspil i gang. Det lignede længe en 1-0 sejr til hjemmeholdet, men så tog gæsterne til, slog gæsterne til to gange i anden halvleg og vendte kampen fuldstændig på hovedet. Velkommen til Kvarti Nedtagt på bagkant af et medrivende og intens derby i parken. Mit navn er Alex Mugjort. I medgang og modgang kan en podcast som denne laves, fordi de flere af jer, der lytter, vælger at støtte Kvartibolt via vores medlemskab. Så en stor tak til jer, der støtter. Hvis du kunne tænke dig også at støtte Kvartibolt, kan du finde linket til at blive medlem i podcastbeskrivelsen eller på vores somi kanaler jeg står naturligvis ikke i studiet helt alene i dag. Til denne derbyanalyse er mine medspillere Kasper og Larsen som vanligt på min venstre. Velkommen til Kasper. Tak skal du have. Og så har jeg Chris Kaiser til højre. Chris han er fodboldstatistiker og ekspert på TV2 Sport. Derudover så laver han podcasten Calcio Kammeraterne, som omhandler, omhandler, alt om italiensk fodbold. Velkommen til, Chris. Tak skal du have, Alex. Chris, jeg starter med dig. Et uh, derby nederlag på hjemmebane til at begynde slutspillet, eller mesterskabsspillet. Det bliver vel ikke meget værre? Det bliver ikke meget værre. Uh, også fordi, at uh, det er jo netop de her 10 kampe, nu der er 9 kampe tilbage. Det havde givet et, monumentalt og rigtig, rigtig vigtigt stod hvis så frem at vi kunne have fået tre point i dag. Så det, det bliver simpelthen ikke værre, også fordi, at det selvfølgelig sker på den måde, det gør i løbet af kampen. Det kommer vi selvfølgelig tilbage til, men det er en meget, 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 meget sort øh, anden påske Kasper, du sagde til mig inden kampen, at det enten ville være FCK's individualister eller Brøndby's hold, der blev den afgørende faktor. Men er det også den følelse, du står med her efter kampen, at holdet slog individualisterne? <tryk> Ja, det er det vel på en eller anden led. Øh, individualister, det taler vi oftest om som værende vores offensive spiller, men en individuel præstation, laver man jo også i sin defensiv. Og vi laver to forsvarsfejl i dag, der er altså øh, helt nede og være serie 5 øh, de to forsvarsfejl, der sker. Øh, den første, hvor at, at, altså Mathias har jo, sorry, kun et venstreben. Han er så pisk god til at bruge det, men må aldrig nogensinde øh, få lov til at få åbningen til det venstre ben, og det er mål nummer to, jamen den kan man jo se øh, fra køestadion, øh, at, at den sejler over, og, og Elias Jela, der ikke kommer op øh, ordentligt til den, og, og så skal han jo så bare sparke den ind. Øh, og det er også individuel klasse, så ja, det har, du, det har du sikkert ret i. Jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg selv mener lige nu om noget, men, øh, men det tror jeg, du har ret i, at, øh, at, at det jo var sådan, det var. Det var opvarmningen. Tid til at dykke ned i kampen. FC København 1, Brøndby 2. En skidt start på mesterskabsspillet for de forsvarende danske mestre. Men før vi når helt så langt, så synes jeg, at vi skal starte ved begyndelsen. Victor Klasen, han var tilbage i startopstillingen, og det samme det var Lukas Lerager. Det betød så, at Uri Oskarsson og Diego Gonsalves de måtte en tur på bænken. Kasper Jakob Næstrup, han kunne så også fortælle i optakten til kampen, at Andreas Cornelius faktisk også havde været i hvert fald i tankerne til at kunne have startet inden den her kamp, men at han er løbet ind i endnu en lille skade, som så forhindrede, at han i hvert fald kunne starte ind i dag. Hvad tænker du her? Ja, jeg tænker, at det er jo øh, historien fra de sidste ja, 18-19 måneder, hvor meget vi efterhånden har, har haft, Andreas har set super god ud de her to uger til træning i de to træningskampe, øh, og har lagt på øh, efter sin scoring i Odense. Og så får han denne her irriterende ting efter øh, 93-kampen, hvor at der er lidt vrøvl nede i, i, i anklerne, og, og så øh, ja, ja, så kan han så ikke starte den her kamp i dag, som jo retteligt både lå godt til ham, men også fordi, at en Victor Klasserne ikke havde spillet i fire uger i træk. Øhm det er, jo, det er jo en historie, øh, som på en eller anden måde vi nærmest står og, og har hver eneste uge. Og nu var vi igen sat op på, at, at vores store stærke nier skulle hedde Andreas Cornelius i den her kamp. Og så, øh, ja, så må vi øh, bruge Victor Klassen, som, som øh, det er jo ikke noget problem, men når han har været ude i fire uger, skal det helst ikke være sådan, at konkurrencen er så smal, at han skal kunne gå ind med det samme. Kunne man mærke det på klassen, at han ikke havde spillet i fire uger. Det synes jeg ikke personligt. Jeg synes, at spiller en rigtig god kamp, arbejder som en hest, og er involveret i meget, løber lidt tør for kræfter på et tidspunkt, hvilket jo er meget logisk. Og så... så, så, så altså det er jo ikke en Victor Klasen, der taber kampen. Jeg synes, han, er, han gør det, han er med for langt hen ad vejen. Ja, så kan man jo også sige, at i og med, at han starter ind i den her kamp, og den måde, som første har kampbilledet det blev, øhm, til trods for, at vi kommer foran, så er det jo stadigvæk sådan, at Brøndby er meget mere på bolden, end vi er, og der skal løbes nogle, øh, nogle meter. Og der kan man sige, at Victor Klasen på den måde kan bidrage med noget mere, måske, end Andreas Cornelius kan i forhold til det defensive arbejde at lukke de her huller. Så et eller andet sted, når alt kommer til alt, så synes jeg måske, at det alligevel var, var fint nok, at det var Klasen, der startede ind selvom Kasper selvfølgelig er ret i, at, at Cornelius har virkelig set uh, skarpere og skarpere ud, og faktisk også hurtigere, uh, når jeg tænker tilbage på uh, specielt Rennerskampen, hvor han, han har set meget, meget skarp ud. Så, uh, så der, der, der er et eller andet med, at han er på rette vej, og så er det klart, det er jo et kæmpe tilbagefald det her, men uh, da han så kommer ind i anden leg, så synes jeg alligevel, at han bidrager med en masse ting og vinder også sine dueller, som man kan forvente, men uh, desværre så kommer der ikke uh, det sidste output på i form af et mål. Chris, noget andet, der er sket igen, kan man så sige, den her gang, det var, at Magnus Madsen han spillede med udgangspunktet til højre. Imod OB, der sagde Næstrup, at ham og Mohamed Ilonussi, de ville ligge og bytte lidt, men det var ikke noget, vi lagde så meget mærke til. Men i den her kamp, der er det så Lukas Lea, der ligger på den højre 8, og der var i hvert fald flere tilfælde af, at de, de byttede plads. Hvad gav det FCK-spil, at de havde den her mulighed for at bytte, og at Lukas Lea ofte læser op på sidste linje over i højre side. men det giver flere ting. For det første, så er Madsen jo fantastisk i kombinationsspillet, øh, så det er den ene del af det. Derudover, så giver det jo også, øh, hvad skal man sige, den for, det skaber noget forvirring i forhold til Brøndby, fordi de, deres måde at, at dække af øh, i forhold til de rum, der bliver skabt, det, det bliver vanskeligere for dem, fordi at man hele tiden har den her rotation i de her spillere, og derudover, så er det jo også en, en Lukas Lea, der, der er dygtig til at, og, og, hvad skal man sige, at tage de her otte op og komme op og ligge på sidste linje, hvor han jo et utal af gange har også vundet en masse hovedstadsduel. Så altså det giver noget fleksibilitet i spillet, og jeg kan egentlig virkelig godt lide, at der er den her rotation, hvor spillerne prøver at, at søge hen mod nye områder i forhold til at få skabt nogle, nogle nye situationer. Det, det synes jeg egentlig lykkedes langt hen ad vejen rigtig fint, og også i forhold til at sige med matcherne igen, altså når vi så skal have flyttet bolden fra fase 1 til fase 2, så er det også fint nok, at man har ham til at hjælpe af i forhold til Rasmus Fald, så det er ikke kun ham, der skal stå med det ansvar. Og det gør jo også ved, at, at man sætter matcherne og, og, og kommer lidt længere frem i de der situationer. Så det, det var en, en, klar tegning, og vi ser også en, en episode på et tidspunkt i, i første halvleg, hvor det er, at man netop lokker øh, øh, Rønby til at, og ryge den fælde, hvor efter at Scott McKenna, han så laver hans diagonalbold op øh, på, på og som selvfølgelig vinder sin hovedstuel, Så der var nogle, nogle, tegninger i det, som, øh, som giver rigtig god resonemang. Øh, desværre øh, var det ikke, kan man sige, nok mål, vi får ud af det på den måde, men i det hele taget tankerne med det er rigtig godt, og der er mange gode muligheder i det fremover. Os. Ja, og i forhold til muligheden for at rose FCK, så skal vi nok gøre det tidligt. <laughs> den her kvartet, som, som det jo lidt er blevet af midtbanespillere med Falk, med Lea er, med, med Magnus Madsen og så også med Mohamed Elionuzzi, det er jo rigtig høj kvalitet, og som du siger, den måde, de kan ligge og skifte på, det er vel der, FCK lige nu har sin største styrke. Absolut, som jeg ser det. Altså, der, der er ikke noget hold i Superligaen, når først det der klaver, det spiller, og når det her symfoniorkester, de får de her afleveringer til at sidde i skabet, så er der ikke nogen hold, der kan matche det på samme niveau. Det var lige nøjagtigt, det Brøndby havde store problemer i første leg, hvor de ikke kan få sat spillet. Vi, vi er lidt mere afventende i første leg, hvor efter at, at, de ikke kan få sat spillet, vi bryder dem igen og igen. Så hele det der trekløver eller firekløver, afhængig af hvor mange, der ligesom er i spil til at tage imod bolden, det, det er der ikke noget, der kan gøre os bedre øh, i forhold til andre klubber i, i Superligaen. Og det så vi så specielt i anden halvleg, hvor det er at de her kombinationer rent offensivt kommer til at flyde. Men ja, Alex, det er helt sikkert en, en, af de her store spidskompetencer, vi har i holdet. Der er selvfølgelig også flere elementer, i, i, man kan hive frem af, af, af kvalitetstræk i FC København, men det er absolut en, en, streng, som er meget, meget specielt tunet på den her violin, vi har af, fodbold, af, af vores fodboldhold. Og Kasper, du sagde også til mig i løbet af første halvleg, at når FCK de sætter fart på, så kan Brøndby ikke følge med. Og det var vel især over i venstre halvrum med Mohamed Lionussi. Ej, der, var, der var flere episoder. Æh, specielt synes jeg jo, at starten af anden halvleg, at vi virkelig får skruet op for kædlerne øh, og spiller noget, noget, noget rigtig, rigtig flot fodbold. Æh, det, der, der bekymrer mig, øh, fordi det, det, det er der faktisk rimelig mange ting, der gør, det er jo det her med, at når vi så har den her gode periode. Øh, jeg ved ikke, om I kan huske sådan et udtryk, Nestrup brugte, da han kom til med, at når vi har scoret det første, skal vi også score det andet. Og det er jo det, vi skal. Øh, hvad hedder det, chance i dag, den er jo simpelthen så stor. Læg mærke til, at han får en dag touch på bolden, og han har altid i verden til bare at lægge den ind. Scorer han, jamen, men så, så lukker vi kampen. Det gør han ikke. Der er vi ikke kyniske, og jeg var inde på det i dit indledende spørgsmål, Alex. Det var vi så heller ikke nede i den anden ende. Og det synes jeg jo, jeg prøvede at spørge Nistrup lidt ind til det nede i Mixzone, øh, og han, han gav mig den jo ikke rigtigt, men, men, men jeg synes jo, det er noget, vi har set andre gange i løbet af den her sæson, og det er jo det, der går, øh, og er sådan, at vi mangler de her point nu, og at vi så også taber den her derby -kamp, fordi, og nu kommer nogle bandeord, men vi må fandme aldrig tabe den her kamp. Så må vi acceptere, at, at Brøndby var oppe en gang på den anden halvdel, og så spiller vi uafgjort, og så er det det mindste status quo mellem de to klubber. Men er vi så er, vi så, altså, er så eklatant ringe i de her to forsvarssituationer, at, at det altså, ja, jeg har revet alt krisis hår ud af, <laughs> af hovedet. Det er jo fuldstændig øh, altså, ja, jeg mangler ord for de to aktioner, fordi alt det gode, der er gjort i dag, det kommer jo ikke til at komme i spil nu. Vi skal nok prøve at i talesætte det. Men, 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 de her to aktioner gør jo, at nogle af de ting, som vi jo rent faktisk havde formået at lægge på som hold, til den her kamp med at være... Vi, vi resten af kampen forsvarer vi jo sådan set ret fint, og vi har relativt god kontrol, og vi har nogle gode momenter, der er 20-25 minutter i anden halvdel, jeg synes er rigtig godt. Det blegner bare, det er ligegyldigt, fordi fodbold handler om resultater, og det her, det er jo et resultat, der er en skændsel, så, så, så ja. Ja, altså hvis jeg lige skal supplere lidt ind til, til den her chance med, med asjori, så er det jo det her med, at... Han er jo over i vores højre side, i vores, vores højre angrebsside, kan man sige, på det tidspunkt, hvor det er, at han får, han kan vi godt kalde det den her fri, friløber mod Pence. Og han er jo øh, normalt, vi selv højrebener for os afsluttet med højre, men en venstrefodet øh, spiller, han vil simpelthen ha, have sat den her i kassen, det er jeg ret sikker på, fordi at den ligger langt, langt bedre. Men samlet set i forhold til Tjersjuri til må vi jo også bare sige, at der vi har set det for mange gange i løbet af den her sæson, hvor det er, at han desværre har manglet den sidste skarphed, til trods for, at han alligevel har lavet, jeg tror det er 13 målinvolveringer, han er han er med på med herunder ni assist så han har jo været med til at bidrage til utrolig meget i vores offensiv som i øvrigt stadigvæk er den, den, den bedste offensiv nu sammen med Brøndby i hele i hele Superligaen til trods for resultatet i dag men det er klart at når vi står tilbage med, med, med den her situation hvor det er at, at han kunne have afgjort det 2 0 og så havde kampbilledet været helt anderledes jeg jeg føler mig overbevist om, at vi i hvert fald ikke havde tabt den her kamp øh, øh, ved, ved 2-0. Og, så, øh, og så, øh, så havde det jo set helt anderledes ud. Derfor så mangler han lige at få, øh, få, få de sidste 5-10% med, for man kan sige, at, at det hele har været en, en bravende succes med ham. Og at vi bliver også nødt til at sige og i talsætte, øh, denne her magiske tuneser der er så dygtig til så mange ting, ligger nummer et på assistlisten i Superligaen osv. Der er altså et slutprodukt som vi ikke, synes jeg på samme måde, har fået overført til FC København, som man så i perioder af hans Viborg-tid. Jeg synes, der mangler, og øh, har manglet gennem noget tid, øh, og når jeg siger slutprodukt, så kan det jo også være en nazist, og den øh, kan vi nok ikke pille fra ham, øh, suveræn nazist men, men når han selv har chancen for at sparke de her øh, mål i kassen, der må jeg bare sige, der, der, der mangler noget. Og så kan man jo så vende den om med et glimt i øjet og sige, så har han måske heller ikke spillet Superligaen længere. Men, men det er et problem, at Elias Shuri ikke selv får scoret flere mål, øh, end han gør. Ja, altså jeg tror, der mangler... Jeg tror, vi, det er den episode i dag, hvor han vi betragter det her som en friløber. Der har han vil. jeg tror vi tæller i løbet af sæsonen, i nu tre eller fire stykker. Det, det, det er bare det, der mangler, for at vi for alvor kan, kan stå og, og klappe vores hænder, fordi så havde det også set anderledes ud, i både i resultatet i dag, men faktisk også i forhold til, til tabellen. Ja, det er så ikke bare det, der mangler, fordi Azuri skulle nok ikke have forsvaret de sidste to kasser, de laver væk. Men jeg forstår, hvad du mener, Chris. Jeg køber præmissen. En anden forskel, eller stor forskel på første og anden halvleg, det var, hvor meget FCK de var på bolden. Og du siger det lidt, Chris, det her med, at, at Brøndby lod i hvert fald til at have initiativet. Spørgsmålet er så, og det kunne jeg godt tænke at høre jeres take på, om det er Brøndby, der ligesom sætter sig på spillet, eller om FCK tillader, at de får initiativet. Altså når man kigger på, hvordan anden leg forløber sig, og i forhold til igen, som jeg siger før, hvad det er, vi har af, af spidskompetencer på holdet, så vil jeg sige, at, at det lader som om, at, at, at vi ikke tager tid nok i første leg. Og selvom at boldbesiddelse ikke nødvendigvis altid er lige med, med tre point, jeg, jeg hiver jo altid den der floskel frem omkring Celtic, der, der slår Barcelona med 19% boldbesiddelse for en godt og vel en 13 års tid siden, eller sådan noget. Uh, og, og det der er, det er jo, at, at boldbesiddelse er bare meget godt redskab i forhold til at, at dominere på kampene og i hvert fald sørge for, at modstanderen ikke får scoret. Uh, men, men det får man så trods alt forladet om i anden leg. Men, uh, men et eller andet sted, så er der heller ikke noget galt i, at man engang passer en lille bit mere på, på sig selv og i forhold til at, at, at skærme af og forhold til, at, at, at skal man sige, at i forhold til ikke nødvendigvis at dumme sig. Og jeg tror også, at der var, der var lagt i kakkelovnen til, at man meget, meget gerne vil sikre sig, at vi om ikke andet kom til pausen med en et Øh, som vi jo så også gjorde. Så der var jo nogle elementer i det. Og derudover så må vi jo også sige, at noget af det som... Vi har talt og i talesat rigtig, rigtig mange gange i løbet af, af efteråret har jo været de her med, at vi ikke vil modtage de her mål på omstillingen. Det er jo altid den risiko, når du tager tæten med bolden og prøver at flytte spillet lidt længere frem, at du så har en større risiko for at komme ind i, i, i kontraktkniven. Men der kan man sige, der kan jo også godt være elementer i, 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 i spillet, hvor man stadigvæk kan hvile på bolden på egen bane her lidt uden nødvendigvis at sætte den på spil. Og det savner jeg lidt mere af i første halvleg, således at man havde en lidt bedre fornemmelse i maven. Jeg synes, der bliver kampe, dele af kampen, øh, hvor, hvor vi bliver for, øh, for passive. Yes. Øh, både på, på bolden og sådan i, i presset. De første 5-7 minutter efter den her tåbelige øh, afbrydelse på 18 minutter, eller hvor meget det var, der, der, der går vi op og er aggressive og presser dem. Og, og øh, det kan de ikke lide og vi, har, øh, vi, vi får en ret god start på den her kamp og så er der det her med at vi vi forfalder lidt til at, at blive lidt passive og være lidt mere øh, påpasselige øh, fordi at vi netop som du siger er bange for om, om, om der, øh, der kommer en en kontrakniv på og der må jeg bare sige at øh, der er flere gange hvor at jeg jeg savner at vi også selv kører vores omstillinger færdige hvor jeg egentlig vi synes vi bringer os i nogle rigtig gode positioner men, men, men vi lige venter og og sørger for at altså spiller lidt mere safe end vi behøver uh, ja det, uh, jeg synes uh, Ja, jeg synes, jeg synes, at den passivitet, den, den, den bliver lidt for meget, især i første halvleg. Anden halvleg, der synes jeg jo, at øh, altså, jeg vi, øh, du, vi, vi dominerer kampen, vi scorer øh, hvad hedder det, ikke til 2-0. Og det, vi sidder og taler om, Chris og jeg, op på pressepladserne, at, at det er det eneste, der mangler lige nu. At vi forsømmer at sætte kniven ind. Øh, Nestrup ville så ikke rigtig øh, høre på det her i foråret, men... Hvis man går lidt længere tilbage, så er det også noget, der har været øh, en, en, en faktor. Det var de i Herning i anden halvleg, hvor vi kører dem rundt i passager og ikke laver det her mål. Det var det mod Viborg, da vi ender så med at tabe 2-1. Og i mange andre kampe, nu er det lige dem her for toppen af hukommelsen, der er, der er det altså det der med at sætte den der kniv ind, når vi, når vi masserer bolden, og vi, vi spiller den godt rundt, jamen så skal vi også have et udbytte af det, og lukke de her kampe, så vi ikke står i sådan en situation til sidst, som så ender, ja undskyld, jo helt komisk med, at vi, at vi ender med at tabe kampen også. Ja, man kan så lige sige, at øh, normalt er det jo sådan at folk, øh, de, de siger 2-0 er en farlig føring, men lige næt i den her sammenhæng havde det jo været fuldstændig gunstigt for os. Så det er så så bittert, som noget andet det kan være, men noget af det der også sker i første leg, som vi er inde på her, Kasper, med hensyn til at øh, den passivitet der der opstår på en eller anden måde, det tror jeg også kommer lidt af den skade der sker til til biomailing. Altså det det er ofte noget vi ser når en når en spiller øh, bliver skadet og man på en eller anden måde lige skal justere til. Det ender jo med at at Peter Ankersen kommer ind og vi så skal have lige et over i venstre side der er nogen justeringer, der ligesom skal skal falde ind, og der, der, der bliver lige brugt en, en 5-10 minutter på det, hvor man ender med at, at ligne et meget, meget passivt hold, og det er noget, vi, vi ofte ser i fodbold, øh, det er bare enormt ærgerligt, og, og hvis man skal sige det sådan i forhold til, til os, så, så må man bare sige, i første lejre, så, så skal vi ikke være så passive, som øh, vi ender med at blive, og det, øh, det kan være, det I, i sidste ende kommer til at koste, fordi havde vi investeret mere i spillet i første leg, så kunne vi måske have fået en 2 3 flere chancer, som måske har udmyndtet sig i 2 0 allerede i første lejre. så havde kampen måske været fuldstændig anderledes. Og for at give en, en, en dårlig dag et endnu mere dårligt touch, Saline øh, Birger Meling skade jo desværre øh, fuldstændig one-to-one, -one, den han øh, pådrog sig sidste gang. Og øh, folk ved selv, hvor længe han sad ude. Det stiller os også lige pludselig i en, en, en anden situation med, med en spiller, som trænerstaben i hvert fald havde regnet med, tror jeg, jeg skulle spille igennem i de her ti kampe. Øh, det, det må man jo bare øh, se, se i øjnene at, for at gøre ondt værre, og det er jo ikke for at tage noget for Ankersen, fordi det er jo en af dagens øh, få solstråle historier på en eller anden måde. Ja, lad os, lad os da bare blive ved, ved Ankersen, altså kommer ind efter en halv times spil, og så går der 12 minutter, og så har han scoret til 1-0. Kasper, jeg tænker, jeg vil starte med dig. Hvilke følelser gik der igennem kroppen, da, da han banker den her bold i kassen, Ej, og hele parken, de ja. så synger hans navn bagefter? Hvis folk ser det her på YouTube og ikke lytter til podcast, så bliver det her det eneste tidspunkt på dagen, hvor jeg får bare et lille smil på læben, fordi altså... Æh, når man er fodboldromantiker, som både Chris og jeg i den grad er Så er det her jo sådan en af de her historier, hvor man sidder og næsten får en tårer i øjenkrogen Fordi det er meldt ud i går, at Peter Ankersen ikke skal være i FC København efter sommerferien mere Æh, Vi regner vel heller ikke rigtig med at se ham på banen i dag som, som udgangspunkt Og lige pludselig kommer han ind, øh, rejser sig mere eller mindre ned fra den der kolde stol nede på bænken Går ind, og så er det jo som vi har set ham i Champions League så mange gange så, øh, så kører han øh, så, så kører han bare på og hans måske bedste ven i truppen Lukas Lerager, kommer så lige ind og lægger assist og så øh, smadrer Ankersen over i den modsatte hjørne det er jo en fantastisk fortælling midt i al denne her øh, ja, moras vi har havnet i Ja, så kan man jo sige at, øh, at det så er hvad skal man sige, det uheldige ved det det er jo en, en, en lidt trist statistik det er jo at hver gang at P.G. Ankersen han scorer i et derby, så scorer han til 1-0 og hvad sker der? ja, så ender vi med at tabe 2-1. Det skete også i 2018, da, det, da han i Mugta, han får scoret på et frispark i overtiden. Så, så et eller andet sted, selvom at man glæder sig over Peter Ankersen han får scoret, så, så, så må man bare sige, at det er en uheldig statistik, han ligger inde med. Og i øvrigt, så var det jo hans uh, derby nummer 27 sammen med Rasmus Falk i dag, hvor ledelse han jo uh, på den måde udligner Lars Jakobsen og hjælpe, hjælpe Bo Nørgaard. Så det fortæller jo også meget om den karakter, Peter Ankersen er i, og den, den, den personlighed, han er i i København, og hvor meget han har fyldt for os i løbet af de år, der, der nu er gået og det, øh, det er en klassespiller, en som også er bundprofessionel, og han viser han jo også bare i dag, hvor, hvor professionel han er. Der er jo flere gange, hvor jeg også ligger mærke til, hvordan han faktisk er med til at styre forsvaret i forhold til nogle defensive aktioner. Så han har jo en stor stemme i, i holdet og i truppen, og, øh, og han vil blive savnet, men først og fremmest så er der ni kampe tilbage, og der, øh, der kan han gå hen og få en meget, meget afgørende rolle, hvor, hvor underligt den måtte lyde, øh, jamen så altså, kan det jo altså vise sig at blive en meget afgørende rolle på baggrund af, at øh, biomelding desværre er skadet. Og der kan høres meget mere om Peter Ankersen i den morgenbriefing, der kommer her tirsdag. Vi skal jo desværre til det snakke lidt om nogle Brøndby-scoringer. Den første, det er, har vi allerede talt lidt om, den her kvistgårdens scoring. Men vi bliver nok nødt til at tale lidt mere om den, for at ligesom komme frem til, hvad, hvad er det, der går galt, og hvad er det egentlig, der kunne have gjort, været gjort bedre her. Fordi det ser jo sådan set meget simpelt ud. Kvistgården i dybden, det er McKenna og Dix, de er to mod en og alligevel så formår Kvistgaard at komme ind til sit venstre ben og sparke den her op. Chris, han må vel slet ikke komme til afslutning. Nej, nej, ej, nej på ingen måde altså, Det skal afvises øh, på forhånd Og det der, så ligge, det der gør allermest ondt i det her Eller endnu mere ondt i det her Det er jo også at det faktisk er nærmest vores bedste periode Altså vi har lige snakket om Ajoris øh, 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 Fremragende chance Og der har været flere andre tilløb med, med andre rigtig gode muligheder Inde i boksen hvor vi får fyldt rigtig godt op Med nogle fine indlæg og Så, videre. så det er så aparte, så øh, markabelt, som det overhovedet kan være At de så laver med at få den her omstilling Hvorledes at, øh, at der er, Det ligner for mig at se at der mangler noget kommunikation I i de bæreste gemarker og det, det er klart, det må aldrig nogensinde ske, og man skulle måske også bare have lavet et frispark lidt tidligere, og trukket en advarsel for at stande sådan en, lone, en, en, lone omstilling, som det hedder i, i fodboldfagsprog, og det skal bare gøres på en professionel og kynisk måde, således at han ikke kommer til chance, og så man, men altså, når det så er sket, så må man jo også bare anerkende, at det er sindssygt godt sparket ind, og Kvistgården, altså det er jo underligt at skulle sige, at han endnu med at blive Brøndby's bedste spiller næsten på, på, den korte tid, han viser sig at være inde. men nej, det må aldrig nogensinde ske, og det er en, øh, en, en forsvarsfejl, hvor at, at tingene ikke er afstemt mellem øh, ja, i hvert fald to personligheder dernede. Så det er, det er brændt ærgerligt, men mest brændt ærgerligt, fordi at det også sker i den periode, hvor det er, at vi skal have lukket den her kamp. Jeg synes ikke, det er ærgerligt. Jeg synes, det er dårligt. Ja, sorry. Det er bare for også at få i talesat, det at det er for at, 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 Altså, Mathias Kvistgaard, vi kan jo lige starte. Det er ikke særlig glad for det, men rose at sige, det er et fedt indhop, han laver, at han gør en forskel. Hurra for det. Det sagt, så har han jo, øh, som, som mange venstrebenet, kun et venstreben. Og at vi ikke formår at få afstemt mellem de to forsvarsspillere og få lukket det her venstreben ned, øh, fordi at, at jeg tror ikke, at Mathias Kvistgården havde sparket den der ind med højre øh, noget sted. Der bliver, det, det er simpelthen, en, øh, altså Nestrup kalder det, øh, en total mangel på awareness. Og der har er det sådan lidt igen... Det har vi talt om flere gange i nogle sekvenser i kvartibold igennem den her sæson. Du må simpelthen ikke øh, igen kunne spille de her lad os sige gode minutter, og så alligevel stå og blunde på den måde, som vi gør ved, ved... Nu tager vi det her første mål øh, til 1-1. Til øh, det, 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 det er horribelt, at du i en kamp med 35.000 mennesker på lægterne, du spiller for at blive dansk mester, simpelthen kan lave så stor, en lille put-fejl. Øh, jeg er ikke engang sikker på, at kejseren havde lavet den på kløvermarken. <laughs> jeg synes simpelthen ikke, altså det er simpelthen ikke godt nok, og det er, det er jo ikke noget, der er en, en trænerfejl, eller en, en holdstrukturfejl. Man kan så at sige, kunne de godt have stoppet den omstilling, noget før ja, det hvis man går hjem og kigger den tilbage, så er der flere steder, man kunne have gjort det. Og der har jeg det igen sådan, det er den her kynisme, vi bliver ved med at snakke om, der koster, at, de, at vi er de her point bagefter hele tiden, og har været det hele sæsonen faktisk. Og der må man bare sige, at det, som der bliver leveret øh, i, i, nu har vi snakket om, at, at jurist afbrænder, det, der bliver leveret i de her felter, er jo med til at definere, at vi taber den her kamp, og sandsynligvis, det kommer vi tilbage til, også spiller os selv ud af mange, mange, mange forskellige facetter i det her. Ja, det der så også er i det, er jo, at på det her tidspunkt, der har Brøndby jo skiftet Ohi ud. Og det vil sige, at de har jo, de indikerer jo allerede med, med sådan en udskiftning. Nu er det så også, fordi han havde en advarsel, kan man sige, at, at han røg ud. Men de indikerer jo endnu mere på, at man vil spille på nogle omstillinger. som man har jo i FC København øh, sammenhæng, har man jo vidst, hvad det var, at Brøndby de ville komme med øh, i den sidste del af kampen. At, altså at, at på de her omstillinger. Og så er man bare ikke afstemt, som du netop siger, Kasper. Altså, det er jo det, han kaldte lack of awareness. Altså, øh, man, man, man mangler simpelthen at, at være til stede i det øjeblik, at, øh, at, at der sker en eller anden meget, meget vigtig aktion. Og det er et kontraktionsvægt, som øh, ja, det er simpelthen for dårligt øh, i, på det her niveau. Og det må simpelthen for alt i verden elimineres, hvis man overhovedet skal have en kinemand-chance for at blive dansk mester. Ud bliver jo værre for FCK. For, <laughs> og, uh, selvom han <laughs> ja. presset på for et, et sejrsmål, og der egentlig var lidt frem og tilbage her i slutfasen af kampen, så ender det jo desværre med for FCK's fans øjne, at det bliver tre point til Brøndby, da Jakob Rasmussen, han svæver et bold ind til værste stolpe til en fri Jean Kleiber. Hvad er det, der går galt her? Jamen nu lovede jeg jo ikke at, at bande mere, så nu skal jeg prøve at lade være, men vi skal, vi, skal, vi skal jo vinde den her kamp. Hurra for det. Men når den så står 1-1 i 93. 20. minut, så må vi i hvert fald aldrig tabe den. Og der er jo noget i den her duel, Øh, altså, Vi sidder jo i en øh, desværre en ret fremragende vinkel, og, og cirka to minutter før nærmest, fordi den her bold har det der svæv i luften, så kan man jo se, at det går galt det her, fordi den bliver lagt ned bag om forsvaret. Og der må vi jo bare se i øjnene igen, at enten så er der nogen, der igen står og sover, eller også så, øh, så, så er de her spillere positioneret forkert i forhold til, hvem der skal stå hvor. I hvert fald så er det verdens letteste bold for ham til sidst. Det er godt sparket ind. Jeg skal ikke tage noget fra ham. Men at sparke ind. Øh, men det er igen en serie 5 fejl på rigtig mange måder. Fordi at du har, at de har al den tid. Det er jo en af de her bolde, der svæver. Altså man tænker jo fandme, at det er sådan en eller anden luftballon inden for Tivoli eller et eller andet. Og det er, det, det er horribelt forsvaret. Ja, men det er jo bare igen at, at gentage mig med uh, lack of awareness, altså med ja. at man man, man simpelthen ikke holder øje med, hvad, hvad der foregår og, uh, og man, man bliver bare nødt til som forsvarsspiller, der bliver nødt til både at have fokus på bolden, men samtidig også din mand. Og det der sker her, det er at der bare er alt alt for meget fokus på bolden og ikke hvad der, hvad der kommer der i ryggen på dig. Og det er jo derfor, at Kleiber han kommer til at lave det her mål. Og det er simpelthen, øh, det, er ikke, det er ikke kvalitet af Brøndby. Jo, det er, godt, det er godt sparket ind, når han så egentlig får muligheden, men det er os, der skal afvise det. Det er simpelthen os, der skal være på, på duberne med at vide, at der kommer det her løb i ryggen. Potentielle løb i ryggen. Og det gør man ved, at man hele tiden holder øje med, hvad der også foregår bag, bag sig ud over, og foregår, holder øje med, hvad der foregår foran dig. Og det er simpelthen øh, for dårligt forsvarsspil. Men prøv at tage situationerne, prøv at tage situationerne omkring, hvad fodbold der også er. Øh, vi, vi kommer foran på det her hos øh, Andersen mål af Peter Ankersen. Øh, Hvad hedder det? Vi kommer rigtig flot ud. Vi, vi bliver for passive i perioden første halvleg, har vi også talt om. Vi kommer flot ud til anden halvleg. leverer noget øh, rigtig god fodbold over for Brøndby i, i, i 20-25 minutter. Og så står vi alligevel her, fordi vi ikke sparker den ind til 2-0. Øh, og fordi at vi ikke forsvarer færdigt i sådan en kamp. Og så ender vi med at tabe den. Og, og jeg bliver nødt til stadig at lave parallellen til den her Viborg-kamp i efteråret. Fordi der er så mange paralleller i det her. Og det kommer til, når vi står i slutningen af maj måned. Og være det, der også kommer til at kendetegne det her hold i Superligaen i den her sæson? Øh, netop, at vi, øh, at vi simpelthen ikke formår. At, og, og nu bruger Næstor udtrykket at sætte kniven ind. Og det formår vi simpelthen ikke, fordi... Jeg synes rent taktisk at vi gør ret mange ting rigtigt i dag. Mm. Jeg synes vi spiller Brøndby øh, øh, noget altså vi spiller dem klart bedre end vi har gjort i de sidste to Davis hjemme mm. og vi øh, vi har relativt god kontrol. Vi forsvarer os fint. De har, en, så vidt jeg husker, lidt en chance på noget dødbold i første halvleg, og ellers har de ikke noget. Så jeg synes, vi gør rigtig mange ting rigtigt, men det nytter bare ikke noget, når vi ikke kan gøre tingene færdige. Og det er altså desværre et problem, vi har set flere gange øh, i forskellige Øh, kan man sige, situationer, så kan vi ikke komme ud til kampene. Det gør vi fint i dag. Så kan vi ikke spille kampene færdigt. Det forsømmer vi så i dag. Men det der med at sætte den her støbte præstation sammen, som vi faktisk var i gang med, da vi to sidder og snakker, Chris, efter hvad, et eller andet, 60, noget af den stil, der begynder vi at sidde og tale om, at det er ved at være den situation, vi ønsker, hvor vi er ved at sætte det her øh, godt sammen til det, til det, til det her øh, pointe eller de her tre point, vi skulle have. Og der bliver jeg bare nødt til at sige, jamen så kommer den igen, denne her øh, situation, hvor at vi ikke kan koncentrere os, den kommer to gange endda. Og så er det bare ping-pong, så tager du i Superligaen, når du møder et godt hold. Sådan er det bare. Ja, du får næsten lige sagt, Jeg skulle til at sige nu her, men det er jo en ret altså du siger det her helt den helt støbte præstation, som vi skal have sat i som vi skal have sat sammen. Det kan vi gøre, det kan vi godt gøre, når når modstanderen hedder Lyngby ind i parken, men altså når det hedder de der andre hold fra fra toppen, jamen, så tror jeg faktisk at den hedder 3-3-5 nu i forhold til de de indbyrdes kampe, og det er simpelthen bare ikke godt nok, hvis der at være dansk mester. Så det er noget kynisme der mangler i i de her kampe både offensivt og defensivt, som som gør at vi skal have sat det hele helt sammen hvis det er, at vi alligevel skal stå på pokalen herinde så længe. Ja, og lad os da endelig prøve at kigge på nogle perspektiver for den her kamp. Altså, fordi nu er det jo, som vi har snakket om, en dårlig start på mesterskabsspillet, men vi må jo løfte blikket, og så må vi kigge frem og se, hvad er det så, du ser, Kasper, for nogle konsekvenser, det får for FSK, at de begynder med et nederlag til en direkte kandidat til mesterskabet? Åh, oh, har vi tid til det? <laughs> uh, der er 27 point at spille om endnu. Der er ni kampe tilbage. Vi har de to uh, by far sværeste udebaner tilbage med, med Midtjylland og Brøndby. Uh, Brøndby har overstået deres slutspils sværeste kamp. Uh, jeg er oppe i, at vi skal hente um, noget, der ligner 25 ud af 27 point for at blive danske mester. Uh, og det er den konsekvens, det har haft, at vi det mindste så ikke holder dem stangen ved at spille 1-1, som havde været et lorteresultat, men et bedre lorteresultat, Øhm, så jeg er, jeg er meget, meget, meget lidt optimistisk og øh, tror, at øh, jeg tror seriøst, der skal 25 point til nu. Og det, øh, det har jeg meget, meget svært ved at se, at vi pludselig skulle få den kynisme ind i vores spil, der gør, at vi øh, med en statistik i herning på de sidste 13 kampe, der hedder 11-1-1, skulle begynde at øh, og, og flytte den statistik øh, væsentligt rundt, så jeg bliver jeg, jeg jeg bliver nødt til at sige, at det her det er katastrofalt resultatmæssigt og perspektiverne ligner absolut ikke et dansk mesterskab til FC København. <laughs> Nej, det er jo svært at, at, at være uenig i det, Kasper. Tak. Man kan sige, at, at altså, sådan som det, det forløb sig i dag, jo med et nederlag til FC Midtjylland, så havde vi rent faktisk ligget nummer et, hvis så frem, vi havde, havde vundet over Brøndby i dag. Og, men det er jo ikke så meget... Altså, der er, det er jo stadigvæk et marathon, forstået på den måde, der er ni kampe igen. Men det er jo det her med det, det, det er det rent monumentale med at kunne, at kunne, kunne komme ind i det her mesterskabsslutspil, og så have taget en sejr i dag, og så have fået et enormt mentalt rygstød i, frem mod de resterende kampe. Det er jo det, vi lige eller andet står og mangler her nu, fordi jeg tror at i og for sig stadigvæk at vi skulle op og, og, og ligge i nærheden af de 25 point også selvom at vi måske havde vundet i dag så skal vi stadigvæk op og ligge omkring det der men det er jo bare det der med at du får bygget noget mentalt ind i holdet som giver dig en tro på at sige okay det kan godt være at vi fejlede mod, øh, mod Viborg øh, som Kasper var inde på vi tager to. det er også hvad vi fejlede mod AGF hvor vi tager 2-1 ind i parken, men det, det kan vi jo nemmere lægge os fra os fordi vi så allerede har vundet en kamp i dag hvis det var at det var endt med tre point og det er det der mentale øh, spil som vi desværre mangler på baggrund af, at vi tager den her kamp. Men jeg er enig med Kasper, vi, vi skal op og, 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 gøre tæt på rent bord, hvis det er, vi skal gøre os forhåbentlig omkring det her. Det eneste, man så kan, kan hæfte sig ved, det er jo nu, nu gælder det Nordsjælland næste gang, og uden det skal være noget preview til det, så kan man bare sige, at de kommer trods alt til en kamp, hvor det er, at de få dage efter skal møde AGF i pokalen. Og det kunne godt være noget, de, der kommer til at spille i forhold til deres opstilling, som måske kan give os et nyt momentum, hvis så frem vi kan vinde. Men altså, det, det, det den er ikke, der er ikke flere undskyldninger tilbage. Vi bliver nødt til at gøre tæt på rent bord. Det betyder altså at sejre både i Herning og på Brøndby Stadion. Men den udfordrer jeg med det samme, fordi der, der er jo flere facetter i det. Vi, vi skal rent faktisk lige nu også begynde at kigge på, at FC Nordsjælland øh, med, med den her sejr i Herning i dag, som vi overordnet set synes er sjov og fed og god, fordi den, den bringer noget til os, så skal vi også kigge på noget andet, og det er, at vi skal kigge på, at, øh, at, at der, de kommer også bagfra. Og der er fire dage til deres pokalkamp, det vil sige, at øh, det, det bør ikke være en faktor. Øh, den kan ligge i baghovedet, og det ved man aldrig. Der kan være de her, som du siger, Chris, hvis der er en smosk øh, eller et eller andet. Men øh, vi har bragt os selv i en situation lige nu, hvor vi skal til det der, som jeg hader allermest af alt i fodbold. Og det der med, at jeg skal stå og kigge på 17 andre resultater, der skal blive krydst 2-1 frem og tilbage. Øh, og hvem lavede det mål, og hvem har, har han et rødt kort mod os, og alt det her. Det er simpelthen en situation, vi aldrig må sætte os selv i i en sæson, hvor vores hold er fuldstændig færdigt, altså færdigt i forhold til at være Champions League 8. deles finalehold. Vi har øh, dobbeltgardering på alle pladser. Vi har øh, øh, hvad hedder det, mere end 20 spillere, der, der øh, kan gå ind på de fleste Superliga-hold. Jeg kan leve med, at i sidste sæson, der var nogle trænerfyringer, der var nogle forskellige ting øh, med Jes Tor, hvor man kunne sige, øh, okay, vi havde tabt, var det fem ud af de første otte eller noget. Det fik vi ikke hentet. Der er ingen undskyldninger i denne her sæson på nogen måde for, at FC København ikke bliver dansk mester. For vi har holdet, vi har truppen, vi har, øh, vi har ro på de indre linjer. Måske. Øhm, staben. Og så. Staben. Øh, alle, der har ikke været udskiftninger. Øh, vi har haft et roligt øh, januarvindue og, og så videre, og så videre, og så videre. Så der er ikke nogen undskyldninger for det. Hvis de her resultater ikke ender med i sidste ende at gøre FC København til dansk mester, hvilket jeg ikke tror, de gør, så, øh, så er det en eklatant fiasko. Det kan ikke beskrives anderledes, når man kigger på det setup og det der ligger rundt om holdet lige nu, øh, alt har været til rådighed for for for, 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 for træner og for, for for ledere, for spillere, for altså alt. Så der, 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 er ikke noget. Vi kan ikke sige, ah, men det er jo også fordi, at vi det en og det andet. Nej, for vi havde spillerne til både at spille Champions League og Superliga. End of story. Jamen, der er jo aldrig nogen undskyldning i F. København. Altså, det leger vi jo ikke med herinde på den her matrikel. Altså, det, der er et mesterskab, der skal hjem, og så er den ikke længere. Og hvis det ikke bliver til det, jamen, så er det en skuffelse, en fiasko, om man vil kalde det det. Og det, det, vil det også være i den her song, som du netop siger, Kasper. Altså, hele gearing, som, som, der er inde i den her klub, den er jo sat til, at vi simpelthen skal blive danske mester. Og hvis ikke vi gør det, så er det ja, så er det regnestykket meget simpelt, desværre. Kasper, han øh, siger, at øh, det bliver FCK ikke. Er du lige så pessimistisk? Det er jeg ikke. Jeg er ikke lige så pessimist som Kasper, og det er også fordi, jeg ved, hvor meget at øh, at de her momentum kan, kan, kan ændre i løbet af, af, af sådan et slutspil, som tilfældet er her. Der, der kan stadigvæk nå at ske utrolig meget, men øh, men det er klart, det er, det, det, det er virkelig bekymrende, som det er. Vi ved jo også, at Rasmus Falk, han har kun én advarsel fra at komme i karantæne. Det er også meget, meget bekymret over, når han, hvordan vores udtryk kommer til at være, øh, når det nu på et eller andet tidspunkt kommer til at ske, for det tror jeg kommer til at ske her i slutspil. Jeg vil blive meget overrasket, hvis ikke han, han når at få sin karantæne. Men, øh, men, men der, der er mange ting i spil, og som også Kasper siger, altså det kan være, at, at Nordsjælland, de begynder at lugte lidt blod, og det kan også blive en faktor i forhold til det her slutspil, fordi man måske havde tænkt, at de var sådan lidt parkeret på siden, og ikke måske havde den samme motivation til at gå ind til det her mod, øh, til slutspil, men hvis de begynder at, at lugte blod i forhold til nogle medaljer, så kan det også spille ind i forhold til deres individuelle møder, og de har fået et enormt rygstød i dag, de har slået FC Midtjylland på, øh, på heden, og, øh, og det, er, det er et kæmpe rygstød for dem i forhold til, øh, til, øh, til det her slutspil så jeg vil stadigvæk sige, at der er rigtig, rigtig mange øh, point at spille om øh, i det her slutspil, og det, det kan bølge frem og tilbage igen og igen, og der bliver nok behov for endnu en terapie-team på, øh, på, på, på et senere tidspunkt, men, øh, men altså, nej, jeg vil ikke afskrive det på helt samme måde som, som Kasper, men, øh, men det er klart, det er, det er svært at være positiv i dag. Men en af de ting, når vi, når vi står og sådan og drøfter her, som, som vi også er nødt til at kigge på, der var jo 35.000, nej der var lige nogle Brøndby-fans, der nok ikke synes det, men der bliver kaldt på en, en, en Rooney Badachi i dag. Øh, øh, hvad hedder det, og han kommer jo ind. Øh, men noget af det, der måske senere hen i Mesterskabsspillet, øh, hvis, hvis han spiller jo selvfølgelig, kan være lidt af den der kynisme. Han kommer jo ind og, og, og synes jeg, jeg tager bolden godt til sig, går godt med i spillet, og så får han afsluttet. Noget af det, jeg måske har savnet lidt, det er, at vi også øh, får for, for gjort nogle ting lidt mere færdige. Og der synes jeg, at Rooney kommer ind i dag øh, og har blandt andet en fantastisk øh, spark, som Pens redder helt op under overlæggeren. Øh, og det de, de er jo nogle af de ting, der skal til. For at det tipper over, om vi kan, om vi kan vinde de her ni, det, det vil jeg meget gerne stille mig tvivlende ved. Men hvis jeg skal imødekomme Chris, så er det nogle af de marginaler ved sådan nogle situationer, der skal spilles over på vores side. Men, men, øh, men, men, men altså, så længe vi forsvarer, som vi gør, så kan Rooney sparke øh, øh, så mange ind, som han vil. Og jeg synes, det der er ærgerligt, det er, at vi havde fået sat en prop i de der dumme defensive fejl. Øh, I det her forår, og har haft, øh, hvad hedder det, hvis man lige kigger nogle enkelte sekvenser øh, væk fra den her herningkamp med noget straffespark øh, og så videre, så faktisk holdt modstanderen på under en i XG. Og så går vi ind i dag i den vigtigste kamp af alle, det kan jeg jo godt sige, for det synes vi jo alle sammen, et derby er, og laver to blunder på, øh, ja, sorry igen, Chris, på dit øh, niveau ude på kløvermarken. Øh, det, det, vi, det kan vi bare ikke være bekendt. Det kan man ikke være bekendt over for alle de mennesker, der står herinde i dag. Um, der er ikke noget at sætte på spillernes indsats, synes jeg, indstillingsmæssigt, og viljen til at løbe ekstra meter, viljen til at fejde, viljen til at ville det her. Men de her ting med, at vi igen har den her koncentration, det gør, åh, ja, den kommer simpelthen til at, ja, at stikke rigtig dybt hele ugen. Lad mig lige supplere ind med, med det med Rooney, som du nævner her, Kasper, som kommer ind. Jeg tror også, at vi kan... Jeg forventer umiddelbart i hvert fald, at vi kommer til at se lidt mere til ham hen i, øh, i de resterende ni kampe. Specielt fordi vi bliver nødt til at komme til at, at gribe ind til tid endnu mere i de her kampe. Fordi vi griber ind til tid, så kommer vi til at spille bolden øh, noget mere op på modstandernes Og Så er det jo som du siger, at i dag indgår han jo fremragende i de her kombinationer. Han falder ind i, i de her siderum og og lidt ned i banen for at modtage bolden og kommer frem til, øh, til den her fine afslutning på, på bare de resterende 10 minutter. Og helt hele skaber meget revage, og han har jo også evnen til igen og igen... Uh, på, på, på meget, meget kort område, så kan han lige du ved, bolden videre til en medspiller, inden der kommer en takling. så han har nogle evner uh, på den sidste tredjedel, som, uh, som jeg tror bliver vigtigt, fordi vi netop som jeg siger, skal ud og skabe tingene selv nu her vi kan ikke, vi kan ikke bare uh, lure passe, som faktisk det vi gjorde uh, i den 0-0 kamp sidst vi spillede mod Brøndby herinde i parken, hvor vi jo, det var før uh, Viborg-kampen og før AGF-kampen, hvor vi rent faktisk lå rigtig, rigtig, rigtig godt til i, i Superligaen, uh, der gik man ind og lure passe, det, det kan vi ikke nu, vi skal ud og og øh, det er selvfølgelig også en, en, en præmis man skal tage med ind i alt det her øh, men der bliver Rooney eller kan Rooney i hvert fald få en meget meget afgørende rolle for os og det er jo det vi håber på Jeg synes det er interessant det du siger her Chris fordi FCK skulle jo i forvejen ud af jagte, men nu skal de selvfølgelig i endnu højere grad ud af jagte så ser du at, altså, eller hvordan fordi jeg, jeg kan høre på dig at du siger at nu skal der ske noget, noget andet, måske ikke noget radikalt anderledes men hvordan ser du at det her det kommer til at ændre måske tilgangen til de her kommende kampe altså hvis vi bliver i skal vi sige, første halvdel af mesterskabsspillet, så hedder den Nordsjælland ude, Midtjylland ude, Silkeborg hjemme og AGF hjemme. Jamen, altså, som jeg siger, jeg, tror, vi kommer til at tage en til tid endnu mere, i, altså, således, at vores, vores spil måske kommer til at ligne lidt mere andet vi så i dag, end det, vi så i første leg. Altså, det, der sker i første leg, kan vi ikke, vi kan ikke gå ud og spille i godsøjen det er måske lidt dårlig podcast, men vi kan ikke gå ud og, og spille øh, godt og vel en halv time på en fodboldkamp for at, at vi et eller andet sted lurer past. Det kan vi vist så frem, at vi fører 1-0, men vi bliver nemlig nødt til at, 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 at tage en til tid i, i, i lidt højere grad, når det er, at, at vi spiller de her kampe. Og der er det bare, som jeg siger, at en, en spiller som Rooney kan, kan få en mere afgørende faktor, fordi det der, det, der er med Rooney er jo, at, at, at skal, vi, skal vi leve på omstillinger i fodboldkampe, så er det ikke nødvendigvis ham, jeg vil have inde i, i men når der vi skal ud og selv og skabe og sætte spillet, så synes jeg at han kan han kan bidrage med nogle ting på den sidste tredjedel, som som man kan sige at nogle af de andre hold eller nogle af de andre spillere måske ikke helt kan på samme måde, men altså en, en radikal ændring øh, i startopstilling, det, det tror jeg måske heller ikke at vi er ude i, øh, men det bliver bare at der kan måske være nogle nuancer i det, hvor at øh, at Rooney i hvert fald øh, det taler for at Rooney han kan få mere spilletid, men altså, det er jo op til Næstrup på timet at vurdere det. Kasper, vi står jo og kigger på en kommende kamp mod Nordsjælland, og så en efterfølgende kamp mod FC Midtjylland, og Chris, har nævnte de her spillere, der var i far i hvert fald. Elias Adjuri får et guldkort i dag. Vi formoder, at det nok betyder, at han ikke er med mod FC Nordsjælland. Og så har vi Falk og Jelert. De sidste to her, de må jo for, for alt i verden ikke få kort mod FC Nordsjælland nu, eller hvad? Nej, det, det må de ikke. Man kan sige, øh, hvad hedder det... Øh vi, vi, vi er jo en situation, hvor man ellers... Øh, min, jeg har lavet den her kalkyle, for jeg ved godt, at de ikke kan spille slutspil, øh, mesterskabsspil sandsynligvis, uden at få... Så jeg havde tænkt lidt det her med, at, at vi... Øh, Jelert kunne vi erstatte med Anker, øh, og, og så videre, og, det, og det, det kan vi jo så stadigvæk, men så er det jo i hvert fald, at, at så bliver der brug for vores, øh, for vores dygtige venstreback Christian Sørensen, over den anden side, for det er jo lynhurtigt, at sådan et skakspil, man har siddet og tænkt øh, i hovedet, det er lige pludselig ændrer noget, Øh, så, så hvad hedder det? Øh, altså, de skal jo have den på et eller andet tidspunkt, og man kan sige, øh, udover at, at, at jeg meget nødvendigt undvære en Rasmus Falk i herning, jamen så må vi bare tage dem, når de kommer, de her, og vi har jo truppen til det. Øh, og så, så må Falk jo øh, tage en af de to hjemmekampe mod Silkeborg eller AGF, øh, hvis det er. Men man kan ikke time den her slags, hvis Falk hiver et gult kort, og vi får tre point i, øh, i farven af den årsag så må han hive det. Altså sådan er vilkårene også ja. bare. Og det vil det blive for alle topholdene her i, i, i det her mesterskabsspil, at, at, at det er jo den her tid på sæsonen, hvor kortene de... Uh Uh, på en eller anden måde sidder lidt. Uh, uh, hvad hedder det, at, at, at de har en konsekvens, de kort, man har samlet i løbet af en sæson. Så det, det kommer ikke til at være afgørende uh, på nogen måde. Nej, man kan sige, at det er jo selvfølgelig akkumuleret over tid, så det er jo helt naturligt, at der kommer lidt mere af den her slags karantæner, uh, og det jeg er jeg helt enig med Kasper. altså Den, den er ikke anderledes end, at, at uh, hvis det er, at uh, han skal tage en advarsel uh, i holdets tjeneste, så skal han selvfølgelig gøre det i forhold til at uh, veksle det til tre point. Og så minder jeg også bare lige ud uh, om, at uh, vi jo før blandt andet også har haft uh, kniv på struben, hvor vi manglede billeder og, og skader ude på Brøndby Stadion, hvor jeg mener, at det var Valdebar og Peter Andersen, der stod nede i træmandsforsvar blandt andet, og, og alligevel vinder vi 3-1 derude, hvor Christian Sørensen i øvrigt får scoret til 3-1. Øh, vores mål nummer 1800, tror jeg nok, det var i Superligaens historie. Så det fortæller også bare lidt om, at, at øh, nogle gange, så er man jo også vant til at køre på pumperne øh, på den her tid af, af, af sæsonen, og Kasper, han skal ud og have sit lappegrej med, for ligesom at få for alle huller lappet til. Øh, og sådan er det, øh, og det er, det er en del af spillet, men øh, men der er ikke rigtig noget, man kan ikke rigtig gå ind og spare nogle spillere på nuværende tidspunkt. Det er simpelthen fuld pedal for at, at hive tre point hjem, og det er jo bare sådan af vilkårene, når det er, at man har, kniven på stroben. Er der nogle afsluttende bemærkninger, I lige brænder ind med, terapeutisk eller på anden vis? Men, men det, det er jo en opsummering, hvis der er noget, man brænder ind med. Jeg brænder ind med, at, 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 at jeg synes ikke, at vi, jeg synes ikke, at vi kan være bekendt, at vi tager en, en kamp, hvor vi i hvert fald i flere momenter og facetter, synes jeg, sætter noget bedre sammen end Brøndby. Og så øh, ikke forsvare den til enden. Det synes jeg simpelthen ikke, at vi kan, være, øh, vi kan være bekendt. Og jeg synes, at de der øh, koncentrationsvigt har været mange i Superligaen. Og det kan vi bare aflæse. Bare gå ind på, øh, der er vel ikke noget, der hedder tekst-tv i side 220 <laughs> mere. Men i hvert fald bare gå ind og se på stillingen. Fordi de der koncentrationsvigt, der har været... Dem har vi altså ikke set i Champions League, men vi har set dem rigtig, rigtig mange gange i Superligaen. Så den her kamp bliver jo desværre en i rækken af flere, som, øh, som i sidste ende kommer til at og, ja, sandsynligvis at give os noget af det, vi ikke bryder os om i København. Det gode ved at stå i studiet med Kasper Larsen, det er, at han altid har vrede nok til to, hvis det viser sig, at, at, at man har sådan en dag som i det her. Så det du skal er, passe på, når du cykler hjem, det ja, siger jeg bare. <laughs> det er det. Så det er, det, altså Kasper rammer det så Jeg er også enormt skuffet. Jeg er vred, og jeg er sur. Øh, men heldigvis, så, så trækker Kasper stor del af det læs øh, i forhold til at komme ud med det. Så, øh, men altså, vi må, vi må stadigvæk samle os igen. Der er mange point at spille om, og vi er stadigvæk efter København. Og jeg kan huske, at vi... Øh, vi er faktisk for et års tid siden, Kasper, at vi stod i studie og havde, havde lige tabt til Nordsjælland, hvor efter at, at drengene så gik ud og vandt tre ud i Brøndby. Så det, det, man, man må bare sige, at momentum kan skifte utrolig hurtigt i fodbold, og specielt i sådan et slutspil, som vi har her i Danmark. Så jeg vil ikke um, sælge noget skind før nogen bjørn er skudt. Nu skal jeg fortælle jer alle sammen en ting, inden uh, vi stopper det her uh, forfærdelige show. <laughs> uh, hvad hedder det? Um vi har jo øh, forskellige eksperter i Kvartibold, som, øh, som, som byder sig til til de her kampe, og vi laver vores månedsplaner. Øh, og jeg kan betro jer en ting, jeg er der sidder derude, og det er, at øh, jeg kender planen. Chris Kaiser, han er på til den aller, aller sidste hjemmekamp herinde mod FC Nordsjælland. Uh, og så, uh, så vil jeg love jer, at hvis hvis han får ret i bare lidt af det her, så er han uh, velkommen til at, at slå mig oven i hovedet med det her. Men han får selv lov til at rydde op, fordi han er, han er sat på <laughs> til den aller sidste kamp herinde uh, imod uh, FC Nordsjælland i maj måned. Det er en deal. Det er en deal, ja. Uh, men ellers er der jo ikke, altså, ikke andet at sige til det, end at... at uh, altså ja. Jeg kan kun trøste mig ved, at jeg ikke bor på Vestegnen lige nu, men altså, så er det jo dem, der har momentum. Det er dem, der er glade, og det skal de jo selvfølgelig være. Det er redselsfuldt for os andre. Så må vi håbe, at der, at der sker julemirakler i maj måned eller et eller andet. Lige nu er det bare meget svært at se. Sådan nåede vi til slutningen på denne vi nedtakt. Jeg vil sige tusind tak til Chris Kaiser. Selv tak, Alex. Tusind tak til Kasper Larsen. Selv tak. Det største tak, det sender vi til jer, der har lyttet med. Det er nemlig jer, der gør det muligt at lave disse udsendelser. Især tak til jer, der støtter Kvartibolt via vores medlemskab. Som sagt, så kan man blive medlem for til startende fra 35 kroner om måneden. Der resterer ni kampe af mesterskabsspillet. Lad os se, hvordan det går. På genhør.